Det vi står i her, det er jo det, der skal blive til tidsspejlinger. Og jeg har så fået til opgave at lave noget herude i Illerød Ådal. Ideen er at illustrere den gamle Offersø, som var herude. Og det gør jeg ved simpelthen at vise bølgeglimtene fra den gamle sø med de her lidt teknologiske løsninger her i forhold til bronzealderen, men små plastspejle, der står og vipper i vinden. Og jeg har så en helt flok frivillige her, der er med til at skabe det. Det vi ender op med, det er 2.000 markeringspæle med 4.000 spejle på, hvor det sådan set kun er meningen, at man skal se lysglimtene. Og det er sådan set den tidsspejling, der bliver herude. Det bliver helt fantastisk.